Hos SEHUS laver vi store e-handelsløsninger, hvor det, du ser, kun en enkelt brik i et stort puslespil af funktionalitet og integrationer til blandt andet vores kunders interne systemer, til betalingsudbydere og meget mere. Vi har til opgave at skulle binde alt det her sammen og få det til at fungere godt, uanset hvor mange mennesker, der kommer ind og besøger hjemmesiden. Så til at hjælpe os med det, så kigger vi på mange nye teknologier og de muligheder, det giver vores løsninger. Blandt andet arbejder vi meget med cloud og udnytter, hvad det kan gøre inden for performance, store datamængder og synkronisering mellem mange systemer. Vi arbejder altid tæt sammen med vores kunder. Det giver nogle fede muligheder for at have indflydelse på sine projekter og se det, man laver, blive brugt ud i virkeligheden. Vi er også tæt involveret i driften af vores løsninger, så vi altid sikrer, at det, vi laver, fungerer optimalt. Så hvis du synes, det lyder som noget for dig, og vil du være med til at skabe fremtidens e-handelsvindere, så kom og arbejde sammen med os.